Jeg har lige vilkår med mændene, det er der slet ingen tvivl om. Altså, det, sådan oplever jeg det, absolut. Striben af møbeldesigner fra starten af guldalderen, ikke? Der var det jo mænd og mænd og mænd, ikke? Når jeg tegner ting, så tænker jeg ikke, at jeg er kvinde. Det skal se ud på en særlig måde. Overhovedet ikke. Der er lige rettigheder i starten af det 20. århundrede, men absolut ikke lige muligheder. I dag kan man sige, at det forekommer at være mere frit valg. Nogle gange oplever jeg selvfølgelig meget, at det er en mandeverden. Det er først her for nylig, jeg er begyndt at samarbejde med kvindelige produktchefer og den slags. Altså, ellers har det været mænd hele vejen igennem på den anden side af skrivebordet. I den første bølge af kvinder, der kom ud fra møbelskolerne, der har det måske været mere vanskeligt at ofre den kvinderolle, som jo er klassisk, hvor man skal passe børnene. Fordi der simpelthen ikke har været nogen omgivelser til at gribe boldene eller gribe børnene, hvis man valgte at forfølge en karriere. Kvinder bliver meget overset, ja, i Danmark, synes jeg. Jeg mener helt bestemt, at designbranchen og arkitektbranchen, men designbranchen, det er det, vi snakker om nu, den er meget mandsdomineret, synes jeg. Stadigvæk. Kan de gætte, hvad dette her forestiller? Næppe. Det er en del af møblementet i fremtidens dagligstue. I hvert fald sådan, som arkitektparet Nana og Jørgen Ditzel mener, den skal se ud. Jeg tror, at vi har nogle fordele på mange områder også. Og jeg kender også mange, hvor at mændene er meget mere aktive hjemme. Altså nu, det miljø, jeg er færdig i, der er det ikke nødvendigvis sådan, mand, der tjener pengene, og kvinden, der laver mest derhjemme og sådan noget. Så derfor så har jeg meget svært ved at stille det så skarpt op. Skal vi snakke lidt om møbler? Gerne. Hvis vi spørger de kvindelige designere i dag, så deler de sig faktisk også i to lejre, og vi har spurgt dem, hvad har nogen betydning at være kvinde? Og den ene halvdel siger, nej, det har ikke nogen betydning. Vi arbejder på lige fod med mændene, men andre nævner både børn, men også at passe syge forældre som noget, som fylder i deres liv, og som gør, at de ikke 100% kan hellige sig arbejde eller visionen om at blive designer eller møbelarkitekt. Min mening er, at den skal tilbyde et rum til en pause, hvor man kan sidde og koble af efter en hektisk hverdag med alt for meget arbejde og alt for meget pres og alt for mange børn og alt for mange spiltboller og alt for meget alt muligt. Så derfor så har jeg skabt det her lille rum, hvor man kan trække sig tilbage og forsvinde ind. Jeg blev bedt om at tegne en stol til kronprins Frederik. Og det var, at jeg ville gerne se den her kronprins Frederik som vores kommende konge. Jeg så op til ham, jeg synes faktisk, at han var meget sympatisk, er sympatisk. Så jeg synes, han skulle have en pedestal at sidde på. Jeg synes også, han skulle sidde rigtig godt. Og så det var udgangspunktet at lave en stol, hvor man sidder rigtig, rigtig godt. Og derved også en krum ryg og et krum sæde. Vi står i dag i en situation, hvor man godt kan kombinere børn og karriere. Fordi det er jo lykkedes for de kvinder, som vi er med på udstillingen her. Så man kan sige, at i anden bølge, der lykkedes det bedre end i første bølge af kvinder. Det tager måske nogle generationer at få gennemført de rettigheder, så de bliver til reelle muligheder. Er det snedker? Jeg er ikke uddannet snedker. Jeg har været en anden år i snedker. Ja, det har de. De er altså i stand til at føre en høvel med manér. På mange måder kan man se, at udstillingen ikke kun er et stykke kvindehistorie, men også er et stykke møbelhistorie, som fortæller om dansk møbeldesign fra 1900 og frem til i dag. Men hvorfor bliver man ved at lave nye stole og nye møbler? Altså, hvor tiden sker der jo fra et teknisk fremskridt, der sætter en i stand til at lave noget, man ikke har kunnet gøre tidligere. Det er jo i hvert fald en slags bevæggrund. Da de der kontormøbler først blev
vist på messer rundt omkring i Europa og på udstillinger i England og sådan noget, blev jeg troet folk, de ville lave af mænd. Fordi de havde sådan store proportioner. Jeg har altid, på grund af, at jeg prøvede på at lave det til elementer af arkitektur, så jeg altid arbejdet med store proportioner. For både mænd og kvinder har arbejdet i den klassiske klinske tradition, og både mænd og kvinder har arbejdet med det eksperimenterende i formgivningen. Vi har en Anna Ditzel, men vi har også en Werner Panton. Vi har en Rigmor Andersen, men vi har også en Kåre Klint. Så vi har altså hele tiden paralleller, både blandt mænd og kvinder. Det forekommer ikke, at kvinderne har et bestemt kvindeligt udtryk, hverken i de tidlige tider eller i dag. Lænestolen er støbt af skumgummi, store ringe uden bund, og specielt formede gummipøller sørger for, at benene hviler, mens de sidelægger. En ret tiltalende form for en gummisal. Det interessante ved at arbejde med møbler er, at når man arbejder med et møbel, så arbejder man både med en skulptur og en funktion. Og det er nok årsagen til, at utrolig mange designer og arkitekter er så fascineret af netop møblet. Der er et udtryk, men der er også noget, som på en eller anden måde relaterer sig til vores krop og vores rum. I begyndelsen af 60'erne var det meget, meget brugt til politiske debatter på fjernsynet eller i film, som netop gik ind i problemer omkring tiden. Og så kom det også til slut med i To Russia with Love og You Only Live Once med Sean Connery. Møbler er også genstande, som fortæller noget om den samtid, vi er i. Der er kommet nogle nye emner på banen, som fylder i bevidstheden omkring, hvad et møbel skal være. For eksempel bæredygtighed. Skal, ligesom andre varer, skal møbler så også kunne indgå i kredsløb, være cradle to cradle, det vil sige vugge til vugge princip, hvor man, hvis efter endt brug, kan opdele de i dele og genbruge smådelene. Sådan nogle elementer indgår pludselig i møbler i dag. Det var ikke noget, vi så tidligere. Så på den måde ser vi jo et stykke møbelhistorie, hvor der kommer nye værdier ind i de møbler, vi omgiver os med. Stuen er bygget som en terrasse, og afsatserne dækkes af et tyk gummilag med tæpper over. Et andet princip, der også dukker op, kan være do it yourself, hvor møbler de er instruktioner på nettet, hvor man kan købe, man kan nærmest købe skitsen til, hvordan samler jeg selv møblet, men efter nogle anvisninger fra møbelarkitekten. Men der er jo faktisk en ret stor diskrimination af kvinder generelt i vores samfund stadigvæk. Hvad er nu det, de sidder og arbejder på der? Det er model til et armbånd, et guldarmbånd med sten. Men fortsat, så vil det jo være kvindens valg, om hvorvidt hun prioriterer sin karriere. Og det er jo helt tydeligt i den her udstilling, at de kvinder, der har prioriteret deres karriere, de har faktisk også gjort det rigtig godt. Og der kan vi gå helt tilbage til Anna Ditzel, der jo arbejdede fuldstændig ligebyrdigt med sin mand Jørgen Ditzel. Og da han døde, stod hun alene med tre små piger, og hun gennemførte sin karriere, og er jo nok den største kvindelige designer i det 20. århundrede. Det begynder med alene i hovedet, ikke? Det skal helst begynde i hovedet, for hvis man ikke har tænkt, så er der ikke så mange chancer.